en DM-medalje i enkeltstart. Hvordan var det her løb? Det var rigtig fedt. De andre år, der har jeg kørt kun efter at vinde. Hvor i år, der kørte jeg efter at være positiv over for alle slags resultater, jeg fik. Så det, at jeg kørte og sagde, okay, men så var jeg lige pludselig kun 10 sekunder efter Mikkel på første mellemtid, og 10 sekunder efter Martin på første mellemtid, så var jeg ekstra positiv. Det er jo klart, at jeg kører stadig efter så god en placering som muligt, men jeg kunne også godt have været tilfreds med en 10. plads. For det er jo det gode ved enkeltstart, at man kan ikke gøre mere end det, man selv kan. Og så må man jo være tilfreds med det. Og den ro havde jeg fundet i mig selv igen, og det gør også, at man kan præstere på et højere niveau, end hvis man bare presser noget igennem. Du har jo vundet det danske mesterskab flere år i træk, og nu kommer du så på podiet igen. Er det en overraskelse for dig, eller er det for frækt at spørge? Nej, jeg vil sige, at jeg er måske også selv lidt overrasket over det, men jeg vidste godt, at jeg var deroppe. Jeg kunne se Nordskov, det er jo 23 danmarksmester, og jeg liggede sådan lige omkring ham i det sidste par enkeltstarter. Fordelen for mig er, at når jeg tror på mig selv og er afslappet op til DM, så rykker jeg også mit niveau markant. Det har man også set til EM og VM, når jeg har kørt det, at så rykker jeg det bare i forhold til, hvad jeg kan præstere til mindre løb. Så jeg troede rigtig meget på mig selv også, men derfor er det stadig en overraskelse. Så kan man sige, Askren, jeg ved ikke, om han præsterer under niveau eller hvad, men det er også bare hårdt at blive professionel. Jeg ved ikke, om han har haft sin enkeltstartcykel hjemme, det havde jeg ikke på Stølting. Da jeg kørte der i 16, der havde han i 3 uger. Og det gør jo bare, at det bliver enormt svært at forberede sig på samme måde, som han måske gjorde sidste år. Så på den måde, så har jeg også nogle fordele ved at have meget ro omkring. Hvad betyder det er at stå med igen med medaljer om halsen? Det er en utrolig god følelse. Det er også meget en lettelse. Selvom at jeg havde måske accepteret en 10. plads, så er det jo ikke lige så sjovt. Det er klart, det vil stadig være sjovere at blive nummer 1 eller 2, men at jeg er tilbage blandt de allerbedste i Danmark, det synes jeg er fantastisk, og jeg tror også stadigvæk, at jeg har mere på mit niveau, jeg kan rykke. Nu har jeg en lang sommerferie, hvor jeg ikke har noget arbejde. Ellers har jeg jo arbejdet mere eller mindre fuld og halvtid hele tiden op til DM her, fra sidste sæson sluttede. Det giver nogle lange dage, så jeg tror, jeg kan rykke mit niveau rigtig meget frem mod Post Danmark rundt. Så den enkeltstart, der er der skal kvade helt op og tummel med Martin Toft, eller hvad? Ja, det kunne man sige. Jeg tror, det bliver stadig svært. Der får jeg måske en fordel af, at jeg er mere udholdende. Men så får jeg måske en ulempe af, at nu har jeg sagt et par år, at jeg gerne vil køre klassement. Det vil jeg også gerne igen i år. Så er det jo nemt nok at sige så mange gange, at ja, men så skete der lige det, og så skete der lige det. Det er det, der måske kendetegner en dygtig klassementsrytter, som bare ikke er lige så dygtig som dem, der altid ligger oppe. Fordi man skal også være ekstra dygtig i Danmark rundt. Det er et højere niveau. Men jeg har også præsteret blandt de rytter, i hvert fald til top 10, da jeg kørte på Stølting, så det burde jeg også godt kunne i Danmark rundt. Og det må så være det kortsigtede mål. Hvad er det langsigtede mål, sådan hvis du tænker et år eller to frem? Jeg drømmer stadig om at blive professionel igen. Jeg tror, det er meget en drøm. Når man snakker med andre om det, så altså de andre professionelle, som er garvet, ikke en ny professionel, men dem, der ved noget om det og manager forskellige, så siger de, at det bliver svært. Men man har lov at være heldig. Det er det ene mål. Og så har jeg også et mål. Ikke et mål. Jeg ved ikke, om jeg skal sige et mål, men jeg vil i hvert fald gøre, hvad jeg kan for at give det et forsøg på at komme tilbage på banelandsholdet til OL i Tokyo. Det må være et lidt længere sigtet mål, og derfra så er det svært at sige, hvordan min situation ser ud. De to, der slutter foran dig i dag, Martin Toft og Mikkel Bjerg, de har slået så meget om timerekorden. Kunne du komme i spil til den? Det kunne jeg i hvert fald. Nu har jeg set, at Martin han vil her i juli prøve at sætte den op i Mexico. Så bliver det nok svært at nå.